2, 1, værsgo. Jeg hedder Anna, og det er Anton. Yes, jeg hedder Anton. Vi har fået fornøjelsen af at få 6 nye medlemmer ind i festivalet. 3 drenge og 3 piger. Så på vegne af hele festivalet har vi lavet en lille film. Den synes vi selvfølgelig, I skal se også. Vi har lige lært dem lidt at kende. Lige drukket en øl med dem. Ja, de er søde, synes jeg. Ja, de er skide søde. De er meget søde. De er skide søde. Og også sådan for I lærer dem bedre at kende. Præcis. Altså, de skal jo føre festerne videre, og vi stopper jo egentlig snart. Vi stopper lige om lidt. Så de har muligheden nu for at vise jer, hvad de kan, og I har muligheden for at slagte dem lidt. Eller men vi har lavet nogle interviews. Præcis. Ja, så det tror jeg, det men har vi det er meget pænt. Ja. Skal vi lad os se dem? En kort inspiration af dig? Jamen, jeg hedder Philip, som nok de fleste på GHG ved, så fik jeg en lapdance af Karoline. Tak. Nej, Laura. Blander lidt det i den lidt sammen nogle gange, som du kan høre det her. Raw boys. Yes. Den er bundet, hvis det er. Hej drenge og Lasse. Lasse, du fyrer lige den bedste scoreblik. Okay. Vil du med på toiletter? Kan du ikke også lige prøve at kigge Filippa i øjnene og sige den samme scoreblik? Filippa. Hej. Jeres største idol. Thomas Blackman. Jeg skal sige mig. Anton Hall. Lasse. Jose Langer. Kunne du spise den? Okay, kan vi ikke lige tage et andet spørgsmål? Introduktion af begge to. Jeg hedder Karoline Trolle. Jeg går i første ende. Jeg ved, hvad skal man sige om sig selv? Store bryster. Hvem er I overhovedet? Er I overhovedet slået op? Bare bøj, så I nogle tanker om det? Jeg ved ikke, om det er. Jo, hvis jeg ikke dem, der spiller lidt store nede i kantinen. Ja, det kan godt passe. Fra festivalet, nogle lækker bøjs, hvem vil gerne lave? De ser alle sammen rigtig godt ud. Ja. Karl. Caféudvalget, hvad synes I om det? Er det ikke bare sådan noget kaffehyggeri og noget slået? Så er der lige sådan en lille challenge, I skal lige bunde 2 øl. Thank you. Det smager simpelthen dårligt. Jeres mest fucked up ting, I har gjort i brættet. Nu må I komme med noget. Jeg vil ikke sige en aften, hvor jeg vågnede op på Amager med en bodybuilder, så. Jeg havde en kæreste på, og så prøvede jeg lidt at komme i bukserne på 15 forskellige drenge. Vi skal lige høre, hvad havde du af oplevelser til første fest, altså introfesten? Jamen altså, jeg var ret fuld, så jeg kan ikke huske så meget. De fleste ved nok, at jeg hyggede mig lidt ude på toilettet, der var opstillet ude i skolegården. Synes du, Jose Langer er lækker? Ja. Det var boys. Så skal også lige på den øl. Jamen, skål. Skål! I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other.